Du er kendt for mest pop i virkeligheden. Jo. Men jazzen har alligevel altid fyldt meget for dig også. Hvordan? Jamen, jeg er vokset op med jazzmusik derhjemme, og har altid elsket det og sunget det. Og det udviklede sig også til, at jeg godt kunne lide soul sådan efter jazzen. Men her de senere år har jeg ligesom virkelig sunget meget jazz og bossa nova og sådan ting. Så jeg, det ligger mit hjerte meget nært, og jeg elsker det. Det er en en legeplads. Vi har fire fantastiske sangerinder. Min søster Marie Kramkoppe, der sidder herovre, Christina Boenskift, Kaja Gryl og Maria, og det er bare en fest, og så er det super, super fedt band, og når vi spiller på fredag på Bøtjen Hansen, så er det bare... Det kan du godt. Du skal bare gøre det på din egen måde. Så det har jeg så gjort. Og hun har jo en kæmpe stemme. Altså, hun er jo, som du selv siger, Queen of Soul. Og hun har jo, altså hun synger jo, for det første har hun en kæmpe stemme, og så har hun en timing, og altså... Hun er bare vidunderlig. Hun er vidunderlig, og jeg som sagt også vokset op med hende, så det var også bare sådan naturligt. Hvor fanden, altså, jeg vil godt være med. Så, altså i 80'erne, der lavede hun jo også mange duetter og sådan noget med både George Michael og Annie Lennox og sådan noget der, hvor hun har jo hele tiden været oppe. Hun har jo solgt så mange plader og hele tiden været med. Altså, ja, hun spillede pop og soul, pop og soul og jazz, og hun har været helt meget rundt. Og det er også, vi skal fortolke, hvad hedder det, Annie Lennox og Arethas version af Sisters. Ja, var du ved at kalde hende Agnetha Franklin? Det skal bare vide. Vi kan ikke høre rundt, vi kan høre navnet.